computerspil og digitale tegneserier og andre meget mærkelige ting. I mit forskningsprojekt, der undersøger jeg, hvordan digitalisering påvirker børne- og ungdomslitteratur med tilknyttet legetøj, mens de fleste i 1790 kun havde mødt en ABC og en katekismus. Og det, som jeg blandt andet beskæftiger mig med, det er at undersøge, hvordan de her konkrete måder, man arbejder med det på, hvordan konkrete praksisformer relaterer sig til transmedia storytelling-projekter og værker. Og med en lille forklaring, at de ikke skal gå vildt, hvis de begiver sig på rejse for at finde Nyhavn. Danmark er selvfølgelig verdens midtpunkt. Det er vi danske i hvert fald ganske enige om. Midtpunktet af Danmark hedder København. Midtpunktet af København, Kongens Nytorv. Og midtpunktet af Kongens Nytorv igen, hesten. Den har stået på samme plet og på samme fire og trætte ben i over 100 år. Nu kan den næsten heller ikke mere. Den er begyndt at synke ned i bagbenene, akkurat som en snemand, når solen tager fat. Heldigvis er hesten ikke levende, så man behøver ikke at have ondt af den. Christian den 5.s rytterstatue på Kongens Nytorv, som Michaelis uærbødigt kalder for hesten, den havde, da den blev rejst i 1688, svære problemer med at bære kongens korpus og sin egen vægt i bly. I de nationale tider efter besættelsen blev den restaureret, støbt i bronze og genopstillet. Og mor siger, at der er ingen penge i kassen. Ja, så hoppede Lotte i vejret og slog sig på maven. Det er min allerliveste livret. Og så efter jeg havde optrådt på en masse biblioteker, så tænkte jeg, ja, og spillede min musik. Jeg spiller bare lige lidt for jer. Ude i Gimming, der bor en mand, der hedder Henrik. Henrik Kotz. Han er en gudsbenådet guitarspiller, og jeg har spillet sammen med ham nogle år. Og det er jeg beæret over. Han er vanvittigt dygtig. Og han har også et lille musikstudie. Og der har vi spillet den her musik ind. Det er så bare mig, der synger der, ikke? Det er lidt sjovere, når vi tager fat på ungerne. Fordi så begynder jeg at tage mine unger med. Det synes jeg også bare, det er helt fantastisk at have børnene med på scenen. Så det er dem, der er solisterne i stedet for. Så sveder jeg med en guitarspiller. Så videre. Men sidste år, der havde jeg 7. klasse. Og så skete den her. Prøv at skrive en fortælling i dagbogsform. Du himmelbuens herre, skænk os det klare kildevæld, som skaber liv i strømmen. Vi finder ikke kilden selv, så hold os fast på drømmen. At du er livets kilde, som får blinde til at se sig om. Du underfulde herre, vær sol på vores mælkevej og varm os i din sære. Lad helgen brede sig, så vi får mod at bære. Vår klode som en blomstøj i hele broet sammenhæng. Du fællesskabets herre. Ja. Vi bøger altid
smask fuld af dialoger. I virkeligheden så skulle jeg have skrevet filmmanuskripter. Jeg elsker at tænke på den måde, men nu er det så sådan her, at det kommer ud. Hallo, mor, det er mig. Er det Martin eller Christoffer? Jeg simpelthen ikke hører forskel på jer to i telefonen. Det er Martin, jeg er lige kommet tilbage fra Prag her i eftermiddag. Nå, jeg vidste ikke, du havde været i Prag. Det tror jeg heller ikke, din far vidste. Hun råbte ud i rummet bag sig. Martin siger, han har været i Prag. Vidste du det? Han kunne høre sin far brumme noget i baggrunden. Det vidste han ikke, sagde moren. Jo, han gjorde. Jeg fortalte det både til dig og ham flere gange. Nå, men det kan godt være, at far er ved at blive dement, så. Mor, jeg ringer, fordi, ved du hvad, jeg har noget på komfuret lige nu, og far, han er sulten. Det er Elena, mor. Hun er væk. Hun gik i Prag uden at sige noget, og så kom hun ikke tilbage. Hun dukker nok op. Lige et øjeblik, din far siger noget til mig. Der blev talt i baggrunden, og moren svarede med en anerkendende lyd. Mor, jeg har været i kontakt med politiet, både i Prag og i København. Der har været en betjent hos mig i dag. Far, han vil gerne vide, om du kan vente med at få de 400 kroner, som vi skylder dig for gave til Christoffer. Kan du det? Vi kører lidt lav med budgettet for tiden. Men det er ligegyldigt med de penge. Det er alvor det her. Ingen ved, hvor hun er. Hørte du overhovedet, hvad jeg sagde? Ja, det gjorde jeg faktisk. Du må meget undskylde, men jeg har lidt svært ved at få det helt store følelsesregister op og ringe, når et menneske, som jeg aldrig nogensinde har mødt, pludselig er væk. Det må du da være til at forstå. Mor, det var også meningen, at vi skulle møde hende. Det var det, vi efterhånden var kommet frem til. Men det har været kompliceret, og det har jeg prøvet at forklare jer. Hun har det svært med svigerforældre. Hun har selv haft det dårligt med sine egne forældre. Hun siger, at hun helt sikkert ikke vil kunne leve op til de krav, I stiller. Hvad for nogle krav? Dem kender jeg ikke til. Hold nu op, mor. Moderne kvinder er anderledes. De gør tingene på deres egen måde. Jeg kan ikke få hende til hvad som helst. Hun bestemmer selv, hvad hun vil. Jeg forstår ikke jeres nymodens måde at leve på. Ingen må bestemme noget som helst. Og til sidst er der ingen, der bestemmer noget. Og så går samfundet i stå, og vi får ikke udbetalt vores pension. Og ligger til sidst på et hospital, til vi dør. Alt den ubeslutsomhed, som har sat sig på os som en pest. Jeg kan ikke nå mere. Ikke nå, læse og forstå livets store bog. Hvis vi når den halvt, er det ikke så galt. Vi må lade os løs, ellers vil vi kløs. Kysse alle piger, bare tanken giver bolden op til lir. Hvad med din potens? Hvad med hvem er hvems? Vi må lade os løs, ellers vil vi kløs. Gastroherlighed at kunne blive ved med at kværne ned. Hvad hans hente et, de bliver aldrig meldt. Vi må lade os nøjs, ellers vil vi kløjs. Kun den hårde vej, uden du brækker dig, flasker spritten sig. Drik din brød, det er det, du godt vil have. Vi må lade os nøjs, ellers vil vi kløs. Tømme galen stål, vred i mit og mål, heldets flamme bål. Prøver vrede syn, kan kun rynke bryn. Vi må lade os nøjs, ellers vil vi kløs. Som et glimt af rav, som en val af hav, op og sig goddag. Hurtig væk igen, hvor skal lykken hen? Det er selvfølgelig, at vi kan høre om Scandia, tog, om forretningsliv, om et replikskifte fra en roman, og vi kan gå glip af Svend Brinkmann. Så han drømte ikke om at lade det skinne igennem. Jeg har altså, så at sige, luret, og sidder en, der står her, for at være en triumf, og for at være hans direkte efterkommere. Så det er mageløst for mig, at ordets dag omfatter Platon.
det er begyndelsen og den forløbige ende, vi oplever i dette øjeblik. Tak skal I have. Jeg synes ikke, vi har haft en årsdag nogensinde, hvor der har været sådan en stor mangfoldighed. Og det gør jeg jo særdeles egnet til at sidde her på en dag, hvor det er Karin Michaelis, vi egentlig fejrer. Så hun var nemlig også en, der kunne rumme de mest forskellige mennesker. Så den lille hilsen, I alle sammen får, for I kan jo ikke få den pris, jeg tror ikke på det der. En lille hilsen fra os, det er en lille gruppe, som I godt vil passe sammen med. Nemlig, jeg kan gå her, og så stikker jeg ind mere. Det er en lille bog, som fortæller om nogle mennesker, der har boet hos Karin Michaelis på Thurø. De fleste af dem flygtninge, men også andre i 20'erne og 30'erne. Og det er så forskellige som en indbrudstyv, som hun fik ud af fængslet ved at henvende sig til kongen og gå i forbøn og sige, hun skulle nok sørge for, at han ikke huggede mere, men det der kom til at passe. Og så var det jo sådan nogle, ja, der var en skuespiller, der var forfattere og malere, der var en anarkist, som havde været med til at lægge bomber mod en vemmelig kapitalist og komme i fængsel for den. Og så var der, som du snakkede om, Eugenie Schwarzwald, skolelederen, en meget, meget fascinerende personlighed. Og jeg vil sige, at en bog om hende, som jeg læste sidste år, den havde en titel, som kunne passe for både Karin Michaelis og for jer alle sammen, som hun ville være vældig glad for at have set, hvis hun kunne se det fra sin himmel. Det er en tysk titel, nu skal I lige holde ørerne stive. Langeweile ist Gift. Kedsomhed er gift. Det gælder både for gamle lærere og for forfattere. Altså, en bog til hver. Jeg skal helt til at sige, at der er fundet en vinder. Liebe Literaturfreunde, ich habe das Buch gelesen und ich sage Ihnen, das ist Weltliteratur. Det er, I kunne ikke rigtig høre det, men det er Marcel Reich Ranitzky, den berømte tyske litteraturkritiker, som har fået, han er død nu, men han, der blev lavet sådan nogle poser, så når man lukkede litteraturposen op, så kunne man høre ham sige det. Det har virkelig været Weltliteratur, som I har budt på alle sammen. Og tak og tillykke. Det er i hvert tilfælde Spar Nord skyld. Og tak, Spar Nord, for at du ikke var bange for at tage skylden på dig. Tak for et dejligt samarbejde. Og I får selvfølgelig, hvad tror I, Helle og John får? Kom nu. Kirsten, hvad får de? De får den biografi, som jeg omtalte før, af Beverly Driver Eddie, som Kirsten Klitgaard oversatte. Og det er sgu et eller andet sted også jeres skyld, at den er oversat. Det er den her mobbedreng, en fantastisk biografi og en fantastisk bedrift, at Kirsten fik den oversat. Tillykke, ikke med, men tak for samarbejdet, John, og hils Helle, og hils Ibar, der ses vi nok. Jeg skylder jer jo alt, så...